Hej med jer, og velkommen til Artikuno Raid Aften. Og det er så dejligt med de her legendariske fugle, som vi har fået tilbage i forbindelse med Pokémon Jubilæumet, at de er bare svage over for sten. Alle sammen. Så Articuno, som vi har her til aften, den er to gange svag over for sten. Så har vi Zapdos, som er nummer to. Dos, uno, dos, dres, som er de 1, 2, 3 på, jeg tror det er spansk eller sådan noget. Så vi har Articuno, så uno. Articuno, her nummer et, stopper svag over for sten. Vi har Zapdos, som bliver den næste, vi får. Nummer to, som er svag over for sten og is. Men kun én gang. Og så har vi Moltres, som den tredje. Moltres, nummer tre, som også er dobbelt svag over for sten. Så de kommer til at være nemme at banke, de her legendariske her. Den næste sådan, havde en måned, halv måned, halv måneds tid. Et par uger i hvert fald. Og nu ser vi, om de alle sammen får en Raid Aften video. Har vi lyst til, at de alle sammen får en Raid Aften video? Jeg synes, det er meget cool, at de kommer tilbage. Det er jo de gamle sådan OG fugle, legendariske at få i spillet. Jeg kan stadig huske den der absolut crazy første weekend med Lugia og Articuno i raids. Som nogle af de første færdige med at lege med de knaller der. Og det var noget af en hektisk og en helt vildt fed weekend, hvor der bare blev powered lidt Pokémon op, og vi kæmpede om at tage nogle af de her bosser. Og hvis ikke vi var 10 personer, så kunne vi ikke tage dem og sådan noget. Det var sjovt. Det var gode tider. Det var svært. Det var inden vi havde poweret alt muligt op, og inden vi havde alle mulige computere til at lave regnestykker for os, hvad for nogle Pokémon der laver mest skade og så videre, som vi har i dag. Og i dag kan vi jo tage Articuno og Moltres, fordi de har en dobbelt svaghed, kan vi jo tage dem 2, 3, 4 mand. Hvorimod før i tiden, da vi havde alle mulige tilfældige Pokémon vi legede med, der er 7, 8, 9, før vi sådan rigtig følte os i sikkerhed. Specielt med Lugia, der ikke havde nogen dobbelt svaghed. Hvis ikke var på den anden side 10, så er det bare umuligt, ikke? Rare Candy XL. Ja, men det er nemt i aften. Nemt, siger jeg jo, fordi vi har nogle stykker. Har det til dig at spille med. Nice, nice. Skal vi have en tid shiny? Nej, ikke lige første omgang. Og den er Weather Booster, kan jeg se. Så må jeg lige smide et tal på skærmen, hvad vi skal kigge efter, for at have en rigtig, rigtig god Articuno. Og så må jeg tage den her Articuno utroligt seriøst, for jeg kan faktisk overhovedet ikke huske CP'en. Bup. Det var ikke en excellent, Jesper. Det var lidt for højt, du lige fik kastet der. Okay. Og så må vi se, om vi kan finde os en god en. Det der med Articuno, sådan lidt desværre faktisk, af de tre fugle, det er, der er ikke sådan super meget, den er god til. Den har ikke højt nok attack, fordi det er en tanky Pokémon. Men den har stadig for højt attack til, så der er sådan rigtig god i PvP. Men jeg har set nogen have succes med at spille den i Ultra League, fordi den har jo adgang til Icy Wind, som er et isangreb, der ødelægger modstanderens angreb. Så hvis du kan få lov til at ødelægge nogle modstanderens angreb, så kan det blive rigtig, rigtig sjovt. Hvad siger den her? Det var faktisk ret højt. Men der mangler noget attack. Men mangler den i hele taget det, hvis den eventuelt skal være i Ultra League? Ja. Det var en god en. Sådan. Vild start. Det var da egentlig sjovt. Det er ikke en Articuno. Jeg var helt overbevist om, at vi fik en raid aften af gangen med fuglene, men de har blandet dem allerede. Nå, okay, vi har både Articuno, Zapdos og Moltres i aften, og det går jeg så også ud fra, at vi får igen næste raid aften, for de har et stykke tid, som jeg sagde lige før, men det passer mig egentlig okay, fordi netop som jeg var inde på, Articuno har et sådan lidt akavet punkt lige nu i Pokémon Go, andet end bare sådan lidt samlerobjekt, hvorimod både Zapdos og Moltres er yderst, yderst interessante, når det kommer til raids, fordi de har et rigtig højt attack, og de er rigtig, rigtig gode, har nogle gode angreb efterhånden. Så det passer mig utroligt godt at kunne bruge lidt raid pass på at banke en Zapdos, eller bruge et raid pass på banken Moltres. Må lige se, hvad der er lidt mere her bagefter. Fordi de er gode. Der mangler jeg noget kendt til, for jeg har faktisk nogle ret gode, både Zapdos og Moltres. Jeg tror ikke, jeg savner en god. Jeg mener faktisk, for meget lang tid siden, fik jeg en 100% Zapdos i i en research, jeg kaldte lidt en fødselsdagsgave, for den kom i en pakke på min fødselsdag. Så det går nok længe siden. Det er imponeret, hvis der er særligt mange af jer, der kan huske den. Men jeg har en 100%. Jeg skal bruge noget candy til. Og så har jeg vist også en shadow med max attack. Hvad for en af dem, der nogensinde bliver investeret i? Det er et rigtig godt spørgsmål. Men det tager lidt tid at få alt det her XL candy. De hjælper lidt på det nu, at de har belønnet os i person med at få 3 XL candy
til den Pokémon, vi raider, udover de Exelkane, vi får, når vi fanger den. Så når vi har besejret den her, så får vi 3 med garanti, og så får vi måske lidt flere bagefter, hvis vi fanger dem. Så, ja. Ej, yes. Så Jesper, når du redigerer, så kommer du på overarbejde. Nu skal du skrive en ny Pokémon med ny CP nede i bunden af skærmen, hvad den skal være i, når den er 100%. Og er den her så weatherboostet? Er det alle de flyvende, der er weatherboostet, så er de alle sammen weatherboostet. Eller er den her ikke weatherboostet? Den er også weatherboostet. Den lander lige under Ultra League, men altså Zapdos er lidt skrøbeligt til Ultra League. Så det er sjovt. Jeg har spillet en lille smule PvP med Zapdos. Ikke for nylig, det er lang tid siden. Men en Pokémon, der skader så hårdt med sin angreb. Det er sjovt. Den er også monster skrøbelig, så jeg kan ikke anbefale det. Men Raids. Det er den god til. God sted at gribe. Hvad så, Mr. Zapdos? Har du lyst til at angribe? Så jeg må kaste en bold også? Nej? Okay. Så sætter jeg cirklen, så begynder han at flyve rundt. Kom on. Ned med dig. Tak. Hvad er det for noget? I kender det sikkert alt for godt. Men nu har vi altså raid-aften, så vi har et hold, der er ude at spille. Så jeg gider ikke at have, at vi alle skal sidde og vente på mig, fordi jeg ikke gider at spille bolde. Nu spiller jeg alligevel en bold, for du flyver rundt hele tiden. Kom, ned med dig, tak. Tak. Boop. Okay, det er officielt tilladt at grine af mig i den video her. Det var da vildt. Kan man være med uheldig lige nu? Kom så, Zapdos. Tak. Angreb, men du der. Det bliver altså bare et random kast. Bum, jeg ramte boden. Og du er ikke verden nice eller noget som helst. Den driller mig. Gider ikke sige noget til den. Excellent kast, ikke galt. Det var meget imponerende. Det synes Zapdos også. Okay. Og 5 ekstra XL candy. Lækkert. Er det noget værd? Nej. Det er godt, vi har en i forvejen. Zapdos. Nummer 2. Så. Articuno. En Uno. 2 DOS. Og så tager vi lige 3 målsæs, ikke? Nej, det når vi altså ikke på raid aften. Vi har altså alligevel lidt fragttid. Gå lidt frem og tilbage. Når vi skal gå fra det ene raid til det andet raid. Så det er sjældent, vi når mere end sådan 4-5 stykker. Og vi havde endda 2 faktisk... I forvejen, vi har 2 æg, der ødelagde lidt vores rækkefølge. Et Shadow Sneasel æg, og så en Shadow Etter, som der lige synes, at vi skulle starte med en anderledes rækkefølge, end vi plejer. Til dem her, I kan måske lægge værk til mange af mine Raid-off-videoer, så starter jeg på en bænk. Den bænk og den der fantastiske gode sted at sidde, det var ikke det, vi skulle få lov til at starte i dag. Så det kunne det ikke være. Men det går nok. Vi klarer den. Vi har en Zapdos her mere, og så tror jeg, vi har en mere lidt længere nede i byen. Og så er vi godt kørende. Så har vi 4 raids. Det er sådan umiddelbart det, jeg plejer at lave til en raid-aften. Det er det, jeg plejer at lave ind i en video til jer. Men jeg Zapdos har jo ikke en dobbelt svaghed. Den er kun svag over for is og sten. Så det går knap så hurtigt. Men den er til gengæld mere interessant end Articuno. Så det sætter jeg super fin pris på. Desværre har den ikke fået sådan en fantastisk hurtig angreb til flyvetype. Så den er ikke lige så sej som Moltres, som kan lave både flyvetype og ildtype relevant til angriber. Zapdosen her, det er indtil videre kun en stød. Den har godt nok adgang til Drill Pack, som er et okay flyveangreb. Ikke nær så godt som, sådan, som Sky Attack for eksempel. Men jeg mener ikke, den har et godt flyveangreb. Den har ikke fået noget Wing Attack eller Gust eller noget. Har den adgang til Pack i det hele taget? P-E-C-K. Det der fugleangreb, som indvendigvis ikke er særlig stærkt angreb. Jeg tror egentlig bare, at vi har en masse stødangreb på Zapdos. Jeg tror ikke, vi har noget flyvetype hurtigangreb endnu. Det kunne komme i fremtiden. Men nu må vi se, hvor meget de gør ved de her OG Raid Pokémon her. Ej, den her vind, der bekymrer altså også en lille smule. Blæsvær. En Zapdos i 24-83. Den var lavere end den anden. Det er jo ikke så godt. Det kan vi ikke bruge sådan noget. Boop. Så igen lidt mindre drilsk virker det lidt til. 1, 2. Det virker det meget til. Okay, det er lige før, den her bliver sådan lidt en kort raid aften video måske, hvis vi skal fange dem så hurtigt. Men masser af XL candy. Vi får lidt at lege med. Med, hvad hedder det? Det gik for stærkt. Jeg mistede hele sporet. Masser af XL candy, og så var jeg ved at sige, og så får vi lidt XL candy at lege med. Men det var to af de samme ting. Det dur simpelthen ikke, Jesper. Du er alt for træt, åbenbart. Næste boss. Så fandt vi
en måltids. Og slutte af med, jeg bliver nødt til at holde kameraet, kan jeg godt mærke, fordi at det her solskinsværdag, det er alt for godt. Kan jeg gøre det uden at blinde jer fuldstændig? Jeg tror, at den oppe i hjørnet ikke blinder jer. Fordi at jeg sætter spillet op i hjørnet. Så super fint. Okay. Måltids. Nej, det går ikke, I rører herned. Nej. Hej. Hej med jer. Det er godt, det ikke er så svært at banke måltids. Den skal bare have nogle sten. Så bliver den besejret meget hurtigt. Jeg sagde tidligere i videoen, det var okay at grine af mig i dag, ikke? Jo, det gør jeg. Det er lidt sjov kameravinkel, den her, ikke? Det synes jeg. Den kan ikke anbefales. Nå, Moltres er også super duper interessant i Raids. Den har endda et dobbelt formål. Nu skal jeg vende hånden rigtig. Dobbelt formål! Den kan bruges både som rigtig god flyveangriber med Wing Attack og Sky Attack. Og det kan bruges som rigtig god ildangriber med Fire Spin og Overheat. Så hvis I får en god Moltres, hvis I får en Shiny Moltres, så er det faktisk en rimelig god investering. Specielt hvis det er en Shadow, så skader den rigtig, rigtig meget. Men det er så ikke dem, jeg render og fanger lige nu. Det er ikke Shadows. De her, de er ganske, ganske normale. Kan man ikke give bare en lidt anderledes kameravinkel der? Jo tak. Det er fjollet der. Det var da fjollet det her. Nå, vi fik banket Moltres. Nu er hænderne ledige, så jeg rent faktisk kan få lov til at kaste nogle bolde. 23-81, det var da godt nok noget lavere end den Zapdos der, var. Nå. Moltres XL Candy. Final Strike. Jeg lavede det sidste angreb, men jeg er ikke bare dygtig. Og der var en standard. Men weatherboostet Moltres. Bum bum. Den var faktisk også lidt tricky at kaste på, synes jeg husker. Noget med, hvis du venter på, at den angriber, så skal du kaste ret højt. Oh, det var lige før, det lykkedes i første kast. Men jeg ved ikke, om jeg kan gentage det kast der. Det tvivler jeg altså lidt på. Modsætning til Zapdos altså kunne, der er lidt nemmere at ramme, så Moltres den flyver op og ned og til side og alt muligt sjovt. Zapdos var faktisk slemmere til det, men når det kommer til at kaste selve bolden her efter et angreb, så er den ret højt oppe. Det var da utroligt, som jeg bare fanger dem sygt hurtigt i dag. Nå. Jamen, jeg brokker mig ikke. Det er ganske fint. Så skal jeg ikke få hovedpine over det. Eller redigere en hel masse for det, søs skyld. Fornemt. Fire Spin og Asian Power. Og nogle virkelig skrald stats. Der er en grund til, at den har noget at lave en Zapdos, hva'? Nå. Men vi synes, det var fedt med noget Raid Aften og de legendariske fugle. Så stik videoen her et like. Det vil jeg sætte rigtig stor pris på. Ellers vil jeg sætte rigtig stor pris på, hvis I tjekker min Community Day playlist ud. Der var en Squirtle-video, I måske ikke har set. Måske har I set den, hvis I har været rimelig hurtig. Men ellers skal I se den. Det bliver super godt. Vi ses næste video. Ha' en god dag. Hej med jer.